Hej, velkommen fru Hansen. Hej. Hvad skal de så have lavet i dag? Lukke hele. Stol ude på. Ja. Jeg kan vise dig alt. Du min funklende stjerne. Hør prinsessen, hvornår var penge sidste problem for dig? Jeg kan åbne dit med min botox-pipette. Ja, du fatter det næppe af det, som vil vise sig. Et helt nyt liv, et nyt fantastisk perspektiv. Ingen, der siger nej til sex med dig. Det er ikke kun noget, du drømmer. Bare vent, der er mere. Jeg er et stilleskud. Hvad er du? Og hvad kan vi gøre? Et helt liv, hvor det utroligste kan ske. Jeg har en selskab på. De burde gå. Jeg kan få et helt nyt liv af dig. Et helt liv, en helt ny vej. Så køb af mig. Jeg kender af dig. Det lønner sig. Ha ha ha.